Her har vi svinets lunger og hjerte. Og her kan vi se, at der er 2 lunger ned. Og her i midten, der har vi luftrøret, og det kan vi kende på, at det står af brusk. Og der er sådan de her riller på, som vi selv kan føle på vores hals. Og så har vi den bløde tykke her, som er spiserøret. Som så går lungerøret hele vejen ned, og spiserøret også. Og spiserøret ender jo så ned i mavesækken. Og luftrøret her, det går ud i de 2 lunger. Og I kan se, at den ene lunge her består af nogle lungedele her. Forskellige lungedele. Og her bagpå, der har vi så hjertet. Og hjertet, det har tidligere siddet i sådan en hinde her, som man kan tage hele vejen udenom, for at beskytte hjertet. Men nu vil vi puste lungerne op. Og det gør man simpelthen ved at tage et sugerør og sætte til ned i luftrøret. Og så holder vi på her, og så puster man lige så stille. Hårdfast. Skal holde hårdfast. Ja. Fast. Ja, jeg holder fast. Og så kan man se, at lungerne langsomt bliver udvidet. Helt ud i de små alveoler. Det er fedt, hvad er det? Så kan man se her. Så kan man se lungerne bagpå her. Så er de sådan helt fodboldagtige. Blød fodbold. Gumbold. Og hjertet der. Og så stille siver luften ud igen. Så stille. Nu vil vi prøve at skære hjertet fra lungerne. Og vi lægger bare et stille og roligt snit her. Et tværsnit. Så skal vi lige igennem den der hinde der. Her kan vi se, at der har gået noget blod over ind i hjertet.